aften og velkommen til endnu en udsendelse af Kendte Blogger i Danmark. Skrevet af Lord the Christian. Produceret af Lord the Christian. Og medvirkende har vi Lord the Christian. Og nu til vores host, som er ingen andre end Lord the Christian. Tak alle sammen. Aftens udsendelse er sponsoreret af Skiveskåret Ost. Hvis den her video får 1000 likes, så sender vi simpelthen en pakke med ost til Mortens blog for en værdi af 100 kroner. Ja, tak Carol. Tak fordi du prøver at være så sød for en gang skyld. Men lad os da bare sige det, Morten, fordi jeg ved, du nemlig elsker ost. Okay, en eller anden skyd mig, jeg har lige bedt om likes for fanden. Det her, det er forrygt. Men Morten er sej, og han har brug for sin ost. Og sin... Hannah Montana. Men nok om ost. Lad os komme til sagen og starte ud med den første blogger, som er... Den ordentlige syge perker. Okay, vent, jeg er entertainer. Lad os lige gøre det der en gang til. Den første, vi skal snakke om, er den ordentlige syge perker. Altså sådan en ordentlig en, du ved ikke om med muskler og det hele. Altså, jeg ved sgu ikke lige, hvor jeg vil hen med det. Men han er syg. Nu skal du ikke hoppe ind på hans blog af glæde, og så tror du kommer ind og finder en liste af de der eventuelle koner, han for eksempel har. Eller hvad hans yndlingskamel er at ride på. Eller hvad hans yndlingskebab er. Sikkert den med ost. Men også ved at knække. Nej, han er mastermind bag nogle videoer, der indeholder en nørd og en person, der hedder Abdi. Ham her nørden, ikke? Og han lærer bare, hvordan man twerker rigtigt og sådan noget. Hvordan man bare skruer damer og det hele. Og så er der ham der, Abdi. Han har bare lyst til at myrde nørden. Men seriøst, hvis I ikke har tjekket hans blog ud, så synes jeg, I skulle gå ind og give ham et like, mand. For han er fucking syg, mand. Hold ud, Knud. Er du dum? Jeg sværger. Så skal vi videre til Bettina. Hvis I endnu ikke har hørt om hende, så vil jeg da klart anbefale, at I går ind og smider hende et like. Fordi hvem kan ikke elske sådan noget her? Okay, det her det kan kun betyde to ting. Tre ting faktisk. Nummer 1, hun vil rigtig gerne få folk til at grine. Nummer 2, det her det er et råb om hjælp. Og det tredje er simpelthen, hun er flygtet fra en psykiatrisk afdeling. Hun brød ind i en kamerabutik, og så stjal hun et kamera, og nu hun blogger. Lad os da tage en afstemning. Skriv gerne ned i kommentarfeltet, hvad I synes. Personligt vil jeg nok sige, at det er for at få folk til at grine. Men fordi jeg er entertainer, så stemmer jeg på nummer 3. Hvem er munden den sidste? Ja, det vil du få at vide, lige efter denne korte reklamepause. Smile. Love life. Love the world. And the world will love you. Keep calm and pray for Egypt. I want to live my life. Don't break my heart. Men hvis du virkelig går klædt som en luder, så håber jeg virkelig, at du bliver trukket ind i en gyde nat, og så bliver jeg bare voldtaget af en. Velkommen tilbage, og jeg kan nu afsløre i spænding, at den sidste, vi skal snakke om, er Takata. Hvis du heller ikke har liket hans side endnu, så er det nok bedst, du gør det. Altså medmindre du gerne vil dø i helvede med en enhjørning op i røven. Han har kinesisk-japansk ting-ting-sletning, så det resulterer jo automatisk i, at han er mega klog. Så hvis du vil høre mere om fabbing og tøjudklædning og daily vlog, så gå der ind og like hans side, fordi ellers så ender du fandme i helvede med en enhjørning i røven. Det står i Takata-kontrakten. Men seriøst, Takata er en fin fyr. Han følger RNC. Like, oh my Jesus Christ. Oh,